Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er lige stået op. Jeg er sygt under dem, der allerede starter i skole. Alle mine venner er pt. Bare på deres gymnasier. Jeg vågnede op til mit snapmap, sådan at folk bare var i skole. Jeg har været så heldig, at jeg har lang sommerferie. Jeg tænkte, jeg ville bruge de sidste dage på at nemlig forberede mig på gym. Jeg tænkte, vi skulle lave sådan en back to school video. Jeg skal ud og få lavet mine negle. Det er det første, den her video skal være. Jeg ved ikke endnu, hvad jeg vil have lavet. Jeg tænkte også, at vi skulle ud og købe noget cute school supply. Og vi skulle bare ud og kigge på måske nogle outfits. Jeg vil lige gøre mig klar, så vi kan komme afsted. Jeg er så spændt på at starte i 2.G. Jeg synes bare, I skal komme med. Så nu fik jeg lige et glow up. Jeg har lagt lidt makeup. Jeg fik faktisk en smule travlt. Nu kommer jeg ud af døren til, at jeg skal få lavet negle. Jeg har lidt travlt. Jeg vil gerne prøve sådan at få det der lidt clean girl look her, når jeg starter i skole. Jeg føler, at neglene er en stor del af det. Og skal ud og få shoppet lidt af hvert. Så kom med. Shoppeturen starter her i Søsterne Grene, hvor vi skal kigge efter lidt bøger og cute ting. Der findes en hel masse forskelligt. Der er så mange flotte forskellige. Altså sådan, det er farligt, jeg har lyst til at have det hele. Jeg har faktisk sådan en her lille sød en. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge den til, men fuck, den er nuttet. Jeg fandt ikke helt så meget, som jeg gerne ville. Men nu er det tid til lige hurtigt at få lavet negle. Det her, det er før. Jeg tror, jeg får lavet helt klassisk franske negle. Nails are done. Jeg valgte at lave franske, og jeg synes, det er blevet så pænt. Neglene er done, og nu står jeg i H&M. Fordi jeg tænkte, vi skulle kigge efter noget basic tøj til skolen. Nogle undertrøjer eller et eller andet. Sådan nogle gode basic wears til skolen. Jeg har fundet nogle langærmede og nogle undertrøjer, bare i sort og hvid. Fordi det mangler jeg lidt, og det tænker jeg er rimelig vigtigt, når vi starter i skole igen. Nogle gode toppe, man kan have på hver dag. Ellers kigger jeg bare lidt videre. Jeg kan faktisk meget godt lide den her trænings. Jeg har lidt ting, jeg skal ind og prøve, så må vi se, hvordan det er. Nu er jeg kommet ind i prøverummet, og jeg har lidt ting, jeg skal prøve. Nu er jeg i GNTK. Jeg skal prøve lidt forskelligt. Lad os gå videre til try-on. Jeg har fået shoppet en masse tøj nu, og jeg tænker, det er tid til en kop kaffe. En lille pause. Nu fik jeg shoppet alt. Jeg var lige inde i Tivoli-butikken og Pinduoduo og fandt sådan alt school supply, bøger og blyanter osv. både til mig og min bror. Jeg var også i Matas, hvor jeg lige fandt den deo, jeg bruger hver dag. Og jeg tænker lige, at jeg viser jer alt fra tøj til bøger til parfume. Nu vil jeg til hjem, og så vil jeg vise jer alt, jeg har købt. Min taske, den er proppet. Når jeg kommer hjem, har jeg en masse ting planlagt, som jeg gerne vil vise. Alt fra, hvilke skoletasker jeg bruger, så vil jeg give jer nogle tips og råd til, hvordan jeg forbliver produktiv og motiveret, når jeg går i skole. Det var alt for shoppeturen. Let's get home. Lad os hurtigt lige lave et haul over alt det, jeg fik købt. Jeg tænker lige, at vi starter med school supplies, hvilket var det, jeg købte her til sidst. I Tia-butikken fandt jeg faktisk rigtig meget. Men det første, jeg købte på de her penalhus, jeg købte et til mig og til min bror. Jeg er typen, der ikke har særlig mange tusser og blyanter med i skole. Så sådan her synes jeg var mega smart. Jeg bare synes var sådan en perfekt størrelse. Så købte jeg til både min bror og jeg. Så fik jeg også købt lidt forskelligt. Det er helt klassisk hæfte. Meget perfekt til alle fag. Så køber det her hæfte, som er faktisk det, jeg bruger i matematik. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at når vi har emner, så skal vi skrive alting ned. Og det er bare stort og perfekt. Så køber jeg den her skitsebog i et år, der skal have biologi og kemi. Det havde jeg ikke sidste år, men jeg havde det i grundforløbet, hvor man skulle tegne. Så jeg bare, det var godt med noget helt clean papir altid at have. Det var de ting, jeg lige købte i 10'er. Så var jeg jo så sådan grene. Det eneste, jeg lige købte, var den her lille limstift. Jeg vil lige vise jer nogle ting, som jeg faktisk har samlet på fra Søsterne Grene. Det, jeg elsker ved Søsterne Grene, er, at deres ting er mega flotte og æstetik. I start størst, der har jeg bare også et matematikhæfte. Så køber jeg den her lille bog, som også er matematik. Den er bare lidt mindre. Det er altid godt med matematikhæfte. Så til sidst har jeg to minibøger. Jeg synes, farverne er så flotte. Så er det med
normal notesbog, har jeg den her lille en, som er mega sød. Jeg synes bare, farverne er mega flotte sammen. Så det er lidt noget, jeg har samlet på. Så til sidst var jeg lige inde i BoreID, hvor jeg købte også lidt forskelligt. Jeg købte mig først og fremmest den her folder. Jeg bruger den i musik. Det er det eneste fag, hvor jeg får papir, løse papir. Så købte jeg en lille gave til Loke. Jeg fandt det her på tilbud. Alt muligt fancy. Jeg viste ham det lige, og han blev helt excited. Alt man kunne bruge. Det sidste, jeg købte, var 3 blyanter, så de kan komme med det samme ned i det her penalhus. Så det var lidt alt school supply, jeg fik købt. Til tøj, der fik jeg købt lidt forskelligt. I H&M fik jeg købt den her sports tight trøje, som var mega dejlig. Den er mega varm, den er sådan ret tyk. Det er perfekt, fordi vejret er jo lidt øv, så kan jeg have den her varme trøje på. Og så fik jeg jo købt en masse basics. Først og fremmest købte jeg de her langærmede, som var bare i sort og i hvid. Dem købte jeg også i undertrøje, sort og hvid, og det er perfekt til skole, altså det skal man ikke. Og den sidste ting, jeg fik købt i dag, var den her top. Det er igen en langærmet sort, men den havde bare sådan en fin lille udskæring, der gjorde den lidt mere fin. Og så havde den lange ærmer med sådan en slis, og jeg synes, den var meget pæn. Det var alt, jeg fik købt i dag på mit lille back to school haul. Nu vil jeg blive ved med at forberede. Jeg tænkte, det næste var, at jeg skulle vise jer, hvilke skoletasker jeg bruger. Lad mig lige finde dem frem, og så vil jeg vise jer dem. Nu vil jeg lige vise jer de 3 skoletasker, som jeg bruger. Det kommer lidt an på, hvad for et outfit jeg har på, hvordan vejret er, og hvad jeg faktisk skal have med. Nok min mest brugte skoletaske er det her net. Man kan også få det i sort og i guld. Det er bare en rigtig god størrelse. Har plads til rigtig meget. Jeg synes bare, det er perfekt. Så det er sådan min everyday bag. De første dage af skole, eller de dage, hvor man faktisk ikke skal særlig meget, hvor jeg som regel kun skal bruge min computer, hvor jeg den her taske, som er fra Balenciaga. Jeg synes, den er så flot. Bare mega stilren, og der er faktisk plads til min computer. Men hvis jeg fx skal have idræt eller et eller andet, så bruger jeg altid mit net, for der er plads til alt. Min tredje taske, jeg bruger, er den her rygsæk, som er fra The North Face. Det er bare en klassisk rygsæk, som har plads til alting. Jeg bruger den også, hvis det regner, fordi den nemlig er vandtæt. Det hvis jeg virkelig skal være schoolgirl. Jeg bruger også nogle gange andre tasker. Det er helt klart de 3, jeg skifter mest mellem. Jeg tænkte jeg, at jeg vil pakke min skoletaske, of course. Og så vil jeg også lige fortælle jer de der tips og tricks. Og så vil jeg vende tilbage senere. Hey venner. Som I kan se, er der gået lidt tid siden jeg sidst snakkede med jer. Det er blevet mørkt nu, og jeg faktisk har gjort mig lidt natklar. Jeg har taget sådan her eyepatch på, og jeg tænkte, at jeg lige ville afslutte bloggen af med at vise jer, hvad jeg pakker min skoletaske her. Min skoletaske her første skoledag bliver den her. Det første, jeg selvfølgelig pakker, er min computer. Jeg har dekoreret med nogle stjerner. Så skal jeg selvfølgelig også have min oplader til min computer. Mit schema første skoledag er historie, kemi og idræt. Jeg tænkte, det var en ret god idé bare lige at pakke en lille notesbog. Det kan jo godt være, at min lærer hun gerne vil have, at vi skal bruge det i undervisningen. Så har vi mit nye lille penalhus. Pakker jeg bare lige en tom vandflaske. Så pakker jeg mine nøgler og min pung. Jeg skal jo have idræt, så jeg pakker noget idrætstøj, hvis jeg spiller fodbold. Så jeg lige lavet det her lille makeup touch-up bag. Så vil jeg pakke mine høretelefoner. Hver dag i toget, der lytter jeg til musik eller læser. Og så det sidste, jeg pakker, er min lille altingbog. Ligesom jeg har lavet sådan min mål for anden. Sidste år var det sådan noget, jeg gerne ville med i udvalg. Jeg valgte nogle fag, jeg skulle fokusere på. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske andet, men det var de ting. Det var faktisk alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide at følge med. Jeg glæder mig mega meget til at både at inddrage jer og fortælle om mit kommende gymnasieår. Husk at like og subscribe. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Tusind tak, fordi du så med.